Vi er nu nået til fjerde step, og i det her step, der er målet at løse det midterste lag, det vil sige andet lag. Og eftersom at centerbrikkerne de altid har en fast position, så er det egentlig kun fire brikker i det her step, vi skal løse. Det er de her to, der sidder her, og de to, der sidder herom. Lad os nu kigge på den terning for de tidligere step. Det første, du skal gøre, det er at finde en brik her på toppen, som ikke har et gult klistermærke. Så vi kan se, at den vi har lige her, den kan vi nemlig godt bruge, fordi der er et gult klistermærke. Den er orange og grøn. Det vi så skal gøre nu, det er at kigge på den farve, som sidder her. Den er i det her tilfælde grøn. Ergo, så skal den over til den grønne side, hvor det grønne center er. Når du har gjort det og fået lavet det her omvendte T, så skal du tage stilling til, om brikken den skal ned og sidde til den ene side eller til den anden side. I det her tilfælde, der er den anden farve på den her kantbrik, den er orange. Derfor skal den ned til den her side, så vi skal faktisk vælge den sådan højere ned, så den kommer til at sidde der. Og for at få brikken herfra og herned, uden vi kommer til at ødelægge bunden hernede, skal vi udføre en algoritme. Den kommer her nu. Toppen med uret. Højre med uret. Toppen mod uret. Højre mod uret. Toppen mod uret. Front mod uret. Top og front med uret. Og nu har vi så fået brikken ned at sidde her i det midterste lag. Det var 1 ud af 4, og det skal vi egentlig bare gentage de næste 3 gange. Der kan så komme det, at man kan også komme ud for, at man skal lave den spejlvend. Det kommer for eksempel her, fordi nu har jeg fundet en ny brik. Den har et gul på sig. Jeg har fået lavet et grønt omvendt T, og den anden farve på kantbrikken er rød. Den skal ikke herned, fordi det er den orange side, men den skal herned, fordi det er den røde side. Så den skal derfor vælges venstre ned. Så nu skal vi faktisk lave algoritmen, præcis den samme algoritme, bare spejlvendt. Og den lyder så som følgende. Sådan der. Det var 2 ud af 4 brikker. Lad os finde en mere. Vi har en lige her. Den er orange og blå. Den skal ikke ned til den grønne side, men den skal ned til den blå side her. Så nu bruger vi den, hvor vi vælger ned til højre en gang mere. Sådan der. Så skal vi finde den sidste brik. Gul brik, gul brik. Vi har en lige her. Den er blå og rød. Ergo, så kører vi den hen til den røde side. Får et omvendt rødt T. Den er blå, den anden farve. Så den skal herned. Vi udfører nu algoritmen. Sådan der. Det var alt for det i det her step. Vi kan nu se, at vi har løst de første to lag af Rubiks-terningen, og man kan lige tjekke af, om farven passer hele vejen hen, og det gør den i mit tilfælde. Så i det her step, der skal du mestre to algoritmer til hver sin side, når du vælger brikken fra toppen og ned til det midterste lag. Når du løser andet lag, så kan du komme ud for, at den brik, du skal bruge her på toppen til at putte ned i andet lag, den ikke sidder her på toppen, men den sidder nede på dens rigtige position, men den bare er floppet forkert. Så det der skal du putte en tilfældig gul brik her på toppen ned på den her position, så vi får den her op på toppen frit, hvorefter vi så kan putte den korrekt ned her i andet lag. Jeg kan prøve at vise dig det her. Jeg finder en tilfældig gul brik, gul og grøn i det her tilfælde, og den vil jeg nu putte herned, så den sidder i den her position. Vi bruger nu den samme algoritme. Sådan der. Nu har vi så fået en tilfældig gul brik hernede i andet lag, og den brik, vi skal bruge, skulle nu gerne være på toppen, den har vi lige her. Den er blå her, så vi laver vores omvendte T. Den er rød op på den anden, så derfor skal den hernede. Og vi kan nu udføre samme algoritme en gang mere. Sådan der, og nu har vi så fået den sat ned korrekt, uden den er floppet forkert.